Nej. Hej. Hej så. Hej. Goddag. Hej. Hvad hedder hunden? Jeg hedder Charlie. Hej Charlie. Ja. Vil du ikke komme herover, Charlie, lige ja, stille dig? Og Charlie lige mod kameraet, så vi rigtig kan se dig. Det må næsten være en golden retriever. Ja, det er det. Ja, det er du også. Ja, også en golden retriever. Ja. Hvad er du så? Sort labrador. Ja. Er I klar, I to? Ja. Ja, godt. Jamen, stik ind med jer. Og god fornøjelse. Og omtryk, please. Ja. Hej. Okay. Hej. Hej, hej. Hej så. Hvad er leder du efter? Der er langt ned. Der er langt ned. Altså, det er showbiz. Hvad hedder det? Der er ingen sikkerhedsnet i showbiz. Der er mænd. Okay. Nå, lad os komme i gang. Ja. 2 minutter. Ja. Okay. Giv okay. Alt, hvad I kan. Okay. Jeg er klar! Okay. Sådan. I'm the king of the swingers, whoa, the jungle VIP. I reach the top, hats are stuck, and that's what's bothering me. Swing to the left, swing to the right. Put your hands up if you're loving life. Oh, I'm loving life, yeah, loving life. I'm in a goal. I wanna be like you, woo-woo. I wanna walk like you, talk like you, too, woo-woo. You see, it's true. A dog like me can learn to be someone like you. Can learn to be someone like you. Hvem kunne du så tænke dig at være, Charlie? Cecilie, fordi hun er lækker. Smukt. Oha, playboy. jeg synes, det var smukt. Og det er du også. Ja. Jeg er helt sat ud af, hvad hedder det? Jeg siger ja. Jamen... Jeg tror bare, jeg vil sige, yes, welcome to the Bubba Show, you go on the show! Det er et ja fra mig. Fedt. Hvad siger du? Er du i tvivl, eller hvad? Ja, prøv at... ja, jeg er lige... Prøv at se det der fjæs. Man kan slet ikke lade tvivl. Det kan ikke lade sig gøre at være i tvivl her. Der er kattemennesker, der er hundemennesker, og jeg er så glad for, at Charlie er en hund. Du får et ja fra mig. Vi videre. Han var en dygtig budtæller. Ja. Det er de bedste weekend. Og det var en sød hund. Det gik da meget godt, Charlie. Ja, det gjorde jeg meget godt. Nå, nu skal vi hjem. Og I er glæder over. Ja. Hej, hej. Er det godt? Ja, så sid stille. Juhu. Ja, det er fint nok. Vi ses snart. Ja, det er bare, sid nu stille. Hvis du vil se mere til Danmark har talent, jeg starter forfra igen. Ja, seriøst, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hvis du vil se mere af Danmark har talent, så abonner på vores YouTube-kanal. Følg os på Facebook eller på Instagram. Vi ses.